Til tider kan man opleve rigtig mange triste stunder på et dyrehospital. Men heldigvis ser alt sjovt og spændende ud igennem en hunds øjne. Og jeg er dyrlægestuderende på nu andet år. Og jeg har søgt ind her. Jeg har faktisk søgt ind på dyrlægestudiet 3 gange, kom ind på mit 3. besøg. Og jamen, det har altid været drømmen at skulle være dyrlæge. Ja, jeg har jo altid, der har vi haft mange kæledyr derhjemme. Der har altid været dyr omkring mig, og jeg har altid haft interesse for det, så det faldt meget naturligt, at jeg skulle være dyrlæge. Jeg har aldrig haft andre tanker i hovedet omkring uddannelsen. Så det var også hårdt ikke at komme ind de første 2 gange, men det lykkedes endelig. Relativt kort tid efter jeg startede på dyrlægestudiet, var der et jobopslag omkring job hernede på Ølby Dyrehospital. Og det søgte jeg, og det viste sig, at det var en af mine tutor, eller mine rusvejledere, som arbejdede hernede, som havde slået det op. Og jeg fik jobbet sådan relativt kort efter, og det var bare noget af det bedste, der er sket mig. Man lærer en masse praktisk hernede, hvor du primært får det teoretiske på skolen. Så det er super fedt at være hernede, og Nina, dyrlægen hernede, også Jeanette, den anden dyrlæge, er utrolig god til at undervise, og de lærer sådan en masse. Så de fungerer ikke kun som en chef, men også lidt sådan en vejleder. Og vi får en masse ting hernede, som vi ikke får på skolen. Og vi kan tage en masse med os. Og der er vist stor tillid til os hernede også, og det er super fedt. Så selvom jeg kun har arbejdet hernede lige omkring et år nu, så er det ligesom om det er blevet ens ekstra familie. Det er super fedt at være hernede. På studiet skal vi til at lave en patologi og sygdomsforløb, men allerede hernede har vi haft en masse om det, blevet undervist en masse, og det er også rart, at man nogle gange får sine egne patienter, godt nok kun til en negleklip en gang imellem, men så bliver der også fjernet lidt sutur, og vi er der også med inde, når der skal vaccineres og andre ting som dyrlæge. Det er også utroligt spændende at være med til at assistere til operationer. Og ja, det er bare så fedt at have sådan en job her, hvor man bare ved, at det er lige præcis der, man skal være, og man er på den rigtige vej. Selvom hunden til tider kan virke alt spisende, så kan de alligevel godt være kredsende. Og det er ikke alt dyremad, der er lige interessant. Lad os prøve at tage en kig på nogle af de ting, som er lidt sjovere at spise for en hund. Jeg hedder Sebastian Holgaard. Jeg er dyrlægestuderende og dyrlægestuderende på 3. år. Det vil sige, at jeg er startet på 3. år, og det første år af min uddannelse, det var meget fokus på cellen og kigge på den. Og det er meget svært at forestille sig, når man har søgt ind på en uddannelse, hvor det handler om at kigge på hele dyret. Men det er meget vigtigt, og man kan sige, at det giver en god forståelse for resten af det, vi så har lavet. Andet år, der begynder vi lidt mere at kigge på et helt dyr. Vi begynder at kigge på bakterier og virer, og vi begynder så her på 3. år at kigge på dyret og sygdomme i dyret. Jeg har siden et par måneder inde i min uddannelse haft mit studiejob her, hvor jeg er dyrlægestuderende på Dyrehospitalet. Og her, der har jeg klientkontakt, og jeg har de almindelige studiejobs, opgaver som rengøring, og jeg tager telefoner, og jeg ekspederer kunder i butikken. Men jeg får også lov til at tage og assistere dyrlægen op ved operationer. Og det giver en, man kan sige, helt første år, der havde jeg ikke noget om det hele dyr på studiet i teorien. Men hernede, der havde jeg så det hele dyr. Så fik jeg lov til at assistere ved konsultationer, og jeg fik lov til at have lidt mere klientkontakt. Og det giver noget støtte, at man gerne vil videre på uddannelsen. Fordi det er noget hårdt bare at kigge på en celle. Man kan så sige, stille og roligt, jo længere jeg er kommet i studiet, jo mere har jeg fået lov til at lave,
Og jeg har også fået lov til at lave mere hernede. Jeg har enkelte konsultationer selv. Det vil sige, at jeg selv henter klienten ind, kigger på dyret, udfører det, der skal gøres, og så sender klienten ud igen. Man kan sige, det er meget af det, jeg laver, det er noget, som dyrlægen allerede ved. Det er bare noget medicin, der skal gives, eller nogle sting, der skal fjernes. Men det kan også være for eksempel en aflivning. Fordi aflivninger, det er stille og roligt. Man kan sige, det er en trist del af arbejdet, men aflivningen er inden. Og det er jo egentlig meget fint, at man kan sige, at det er nok det her, og nu er dyret gammelt eller sygt, og så stopper vi det. Fordi det kan man. Aflivningen, man kan sige, for mig er den meget klinisk. Jeg kigger på, hvad jeg skal gøre, og så sørger jeg for, at det er med respekt. Selve det, alle følelserne og sådan, det må jeg også tage. Men det handler om at gøre det med respekt, og så sørge for at være professionel. Og jeg synes egentlig ikke, det er forkert, at man kan sige, at nu er det nok. Jeg synes, at de fleste gange, hvor vi afliver, eller alle gange, der kan man egentlig godt finde grunden til det, og så have forståelse for det. Men det er aldrig sjovt. Men man kan sige, at vi er her i starten, og vi er her i slutningen. Og i mellemperioden. Og det gode er jo at få sådan en lille 8-ugers valgbind og få lov til at sundhedstjekke den og sørge for, at den kommer videre ud på sin vej, men så bliver man også nødt til at tage den anden ende og sørge for, at vejen stopper, og de kommer godt afsted. Så jeg møder det hele hernede. Jeanette Lundbæk, og jeg er 25 år gammel, og jeg er uddannet dyrlæge i februar 2013. Og jeg har egentlig altid arbejdet med dyr, fra jeg var helt lille, og er uddannet hundetræner og har taget en masse kurser i adfærd og håndtering. Så det har ligget meget naturligt, at det skulle være min levevej og hjælpe dyr og helbrede forhåbentlig. Jeg har altid været meget fascineret af hele agentarbejdet i at finde ud af, hvad de ligesom fejler. Og så var jeg heldig efter, jeg havde læst i 5 måneder, så fik jeg en studiejob på Jersey Dyrklinik, inden vi byggede det her nu. Så jeg har sådan set haft samme chef i 6 år. Så, og man kan sige, at en travl hverdag for mig er, ja, som I kan se her rundt om, en operationsstue, der er meget bumpet efter en dag med både akutte og planlagte operationer. Og det er jo det, jeg synes, der er spændende, at der er ikke 2 dage, der er helt ens. Det er altid sjovt at lave noget forskelligt, og så er det rigtig dejligt selvfølgelig at have både med mennesker og med dyr at gøre. Og en stor del af mit arbejde går også ud på at snakke med folk og høre om deres historier med deres dyr. Og selvfølgelig er det ikke altid, det har en lykkelig udgang, men det meste af tiden har vi da heldigvis succeshistorier. Og med de hunde, vi også desværre må aflive på grund af alderdom og sygdom, der er det jo så dejligt at kunne følge samme klienter, når de kommer med deres nye hunde til intro. Vores uheldige ven Mikko kan nu se frem til ikke at være så uheldig længere. Han har endelig fået fjernet sin 42 krystaller i bæren, og kan endelig se frem til at komme hjem igen. Også en masse lykkelige ejere har fået deres hunde, katte og andre dyr glade tilbage, efter de har været enten til operation eller tjek hos Nina og holdet på Dyrehospitalet i Ølby.